Jeg hedder Christian, og jeg vil gerne fortælle om, hvordan man kan finde distanceformlen og hvordan man bruger den især. Så jeg vil ikke lave hele beviset for, hvorfor distanceformlen ser ud, som den gør. Men jeg vil skitsere, hvordan man kan lave beviset, og det eneste, det kræver, det er sådan set differentialregning og Pythagoras sætning. Så lad os sige, at vi har en linje i vores koordinatsystem, og vi har et punkt i vores koordinatsystem. Og vi er så interesseret i at finde den afstand, den korteste afstand, der går fra punktet og ned til linjen. Og den danner sig automatisk 90 grader hernede på linjen. Så måden man gør det på, det er, man kunne tage et hvilket som helst andet punkt, der lå ude på vores linje. Og så kunne man se på, hvordan er afstanden herfra imellem de her to punkter i forhold til afstanden mellem de her to punkter. Og uanset hvilket andet punkt man valgte, andet end det punkt, der er hernede og som danner 90 grader, der vil afstanden være større. Det vil sige, hvis vi kunne skrive et udtryk op for afstanden imellem de her to punkter, det kunne være d. Så hvis vi kalder det punkt, der er heroppe for x0, y0, og vi kalder det punkt her for x, y, så kan vi se her, at afstanden imellem de her to punkter, der kan vi bruge Pythagoras igen, fordi vi har en retvinklet trekant. Den kan vi skrive op som, at afstanden i anden er det samme som x minus x0 i anden plus y minus y0 i anden. Og vi ved også, hvad y er her, fordi linjens ligning kan man altid skrive op som ax plus b er lig y. Så det y, der er her, det kan man sætte ind på y's plads her. Og måden man så finder den mindst mulige afstand på, fordi x og y her, det er jo variable. Så det man gør, det er, at man siger, når vi har fundet det her udtryk for afstanden, så kan vi isolere d. Og så siger vi så, at vi kan differentiere d med hensyn til x og sætte det lig 0. Fordi så er vi sikre på, at vi finder en ekstremumsværdi for d. Altså enten et minimum eller et maksimum. Og siden at den her linje, siden det her punkt her, uanset hvilket punkt vi vælger, bortset fra det punkt hernede, så vil vi have en afstand, som er større end her. Så det vil sige, at det eneste ekstremumspunkt, vi vil finde, det er altså det ekstremumspunkt, sådan at vi får den mindst mulige afstand her. Den her ligning, den kan man løse for vores x, altså den x-koordinat, som det her punkt skal have. Og det punkt x kan man så sætte tilbage ind i den ligning, vi har hernede, for så at finde den afstand, som er den allerkorteste. Og det udtryk, vi får ud, det er, at den mindste afstand imellem punktet heroppe, vi kan kalde punktet for q, og linjen, som vi har her, linjen givet som ax plus b lig y, distancen mellem q og linjen L er givet som a x0 plus b minus y0 i absolut tegn, divideret med kvadratroden a i anden plus 1. Og det er formlen for den mindst mulige afstand imellem punktet og linjen. Og det er det samme, man finder frem til, som er det her d, igennem det skitse af beviset, jeg har lavet. Så nu vil jeg i virkeligheden bare vise, hvordan man bruger den formel, der er her. Så lad os sige, at vi har en linje. Den linje, den kunne hedde y er lig 2x plus 3. Og lad os sige, at vi har et punkt, punktet P, givet som koordinaterne 10 og minus 2. Så
ud fra den formel, der er hernede, kan vi så finde distancen imellem punktet og den linje, der er heroppe. Så distance mellem punktet P og linjen L kan nu findes som absolutværdien af A her fra linjens ligning, som er 2, gange x0, som er 10, og 2 gange 10, plus b, altså plus 3, minus y0, som er minus 2, altså plus 2. Og det hele dividerer med kvadratroden af a i anden, så kvadratroden af 2 i anden, plus 1. Så det vi får ud af her, det er 2 gange 10, det er 20, plus 3 er 23, plus 2 er 25. Og nede i nævneren får vi 2 i anden plus 1 med en kvadratrod over, det vil sige, det bliver kvadratroden af 5. Så det vi får tilbage her, det er 5 gange kvadratroden af 5. Så det er afstanden fra det her punkt og ned til den linje, der er her.